Ja. Det ligner lidt sådan noget kunstskøjteløb faktisk. Ja. Rigtig godt. Ja, det er det, man kalder for en lang stikning, det der. Der er noget at løbe på. Ja, han har fuld kontrol. Fuld kontrol. Det var en finte. Det var stopfinten. Han glemte bare at stoppe. Hvem har vi der? Og det var Jesper Kammer, ja. Det kan være, at vi skal prøve at lave lidt players cam her på Jesper Kammer. Der var en forbier. Det var den gode gamle Romario-træk der med at lige springe over bolden. Eller pukken, undskyld, det er jo ishockey. Der mangler lidt basalt. Jeg tror, han har lov at fodre dem ind foran Bent. Har han ikke det? Kæmpe chance. Han er igennem to. Der kommer i udbrud. Hey! Ja, som du sikkert har lagt mærke til, Anders, så har jeg fundet ud af nu, hvordan man zoomer. Det kan være, det bliver en lidt større fornøjelse at se. Man kan måske også bedre se, hvem det er, der er med. Der har vi pukken. Yes. Og jeg tror, vi holder lige en kamerapause her. Vi lader lige batterierne op.